Aarhus Rundt. Dan Bjerring bor nærmest i Folketinget. Han er journalist og laver blandt andet webradio for JP Radio. Desuden er han begyndt at lave webtv for JP TV. TV3 Øst besøgte ham i Folketinget her den anden dag. Jeg har arbejdet de seneste cirka 20 år her i Folketinget som journalist, og jeg har både arbejdet med tv, med radio og med Dagblad. Jeg har været medlem af Presselåsen i næsten 20 år for Dagbladet Licitationen, og udover det så laver jeg JP Radio, og jeg laver også indslag til JP TV, altså til Jyllandspostens web-tv. Så jeg har sådan en god blandet landhandel. Jeg er freelancejournalist, men har, man kan sige, faste kunder. På mange måder så må jeg jo sige, at radio er et fantastisk medie, og webradio er jo så et nyt medie, der er kommet til de senere år, og jeg tror, det vil udvikle sig efterhånden. Men jeg tror også, vi skal derhen, hvor webradio, det er noget, man også kan lytte i bilen, for mange mennesker har deres daglige radiolytning til og fra arbejde, når de er under transporten. Så den dag, hvor webradioen også kan køre i bilerne, og man altså på den måde kan få signalet ned trådløst, så tror jeg virkelig, at webradioen får sit helt store gennembrud. Indtil videre, jamen, så tror jeg stadigvæk, at det er den traditionelle radio via luftsignalet, som er det, der slår mest igennem. Men nu må jeg indrømme, nu er det jo, vi er ved at nå til vejs ende, fordi jeg har en aftale her om lidt. Jeg skal ned og lave et interview med et jysk folketingsmedlem, Kim Mortensen, der er europapolitisk ordfører for Socialdemokraterne. Men i den her forbindelse skal jeg tale med ham om noget uddannelsespolitik, om noget med offshore-uddannelser i Esbjerg. Og det er til tv, det er til et indslag til en ny tv-serie, jeg er i gang med at lave for LO-tv om arbejdsmarkedspolitik. Men som man kan sige, at årsagen jo egentlig var, altså årsagen er jo, inden du optager, at nogen har meget travlt med at opfinde Lindø som et stort og vigtigt offshore-centrum, ikke? Og for nogle af os virker det jo mærkeligt, at mens alle de andre lande opruster i byerne langt rundt om Nordsøen, ikke? Så er der nogen, der har fundet på, at man kan bygge et helt offshore-centrum op inden midt i Danmark, i Odense Å, ikke? Og så kan underkøbe de 760 millioner statskroner til det. Det virker sådan. Det er jeg sgu ikke engang tænkt på, det må jeg indrømme. Det er da rigtigt.